Velkommen til Søren.dk, Danmarks nye søgeportal. Gør din virksomhed synlig med Søren.dk. Med en firmaprofil på Søren.dk kan potentielle kunder se alt om dit firma. For eksempel hvilke varer du udbyder, konkrete tilbud, aktuelle nyheder, events samt praktiske informationer. Du bestemmer selv, hvordan du sammensætter din profil, og du kan benytte både billeder og videoer for at gøre din profil ekstra attraktiv. Brugeren kan hver dag holde sig opdateret med de nyeste tilbud, nyheder og events. Dette er med til dagligt at tiltrække endnu flere brugere til Søren.dk, og for virksomheden er det en ideel mulighed for at øge fokus på dagsaktuelle tilbud. Med en firmaprofil på Søren.dk bliver din virksomhed også mere synlig på nettet. Flere virksomheder ligger allerede højt placeret på Google med deres profil på Søren.dk. Opret en firmaprofil for din virksomhed på Søren.dk. Det tager kun 5 minutter, så er du et skridt nærmere dine kunder. Søren.dk, Danmarks nye søgeportal.